tæppet op igen. Ja, sådan. Smil, Corinna, smil. Ja. Nå, hvordan synes du, det går, direktør? Strålende fortræffeligt. Jeg har lige talt med Morgenpostens anmelder. Han siger, det er den største og flottest opsatte forestilling i en menneskealder. Og ham kan man stole på. Hvad synes han om mig? Det er sædvanligt, min pige. Men det skal du ikke tage af. Du ved, hvordan anmelder er. Dumme, upålidelige og fulde af løgn. Hvor fløjt dog? Nede i salen og bader sig i succesen formodentlig. Jeg håber sandelig, du har sørget for en ordentlig ovation til ham efter forestillingen. Ja, selvfølgelig plejer jeg ikke det. Jeg ved ikke rigtigt. Det er rigtigt, søde Corinna. Ind og skift. Sådan, søde gutter. Ind og skift. Sådan, ja. Sørensen. Vi sørger for, at du bliver klar til anden nap. Ikke? Det er godt, lille Sørensen. Det klapper alt sammen. Hvor lang er pausen? 15 minutter. Hør, Corinna, må ikke du tage dig en lille smule mere af din komponisten, han fortjener? Fløjter? Nej, han tilbeder mig. Forguder mig. Mund! Dit mund er ganske overflødig, for den mand er jeg den eneste ene. Mærkeligt. På vejen, når han så vi ham smutte ind på Rasmussens hotel sammen med en ung dame. Du lyver. Hvad siger du? Du er så fuld af løgn, at man må tage kamferdråber for ikke at få kvalme af det. Det skal man høre af en ældgammel afdanket moppe. Siger du? Ja, du er mindst 20. Så er jeg fri. Undskyld, damerne diskuterer. Jamen, så må vi vist hellere... Nej, kom du endelig. De her er altid velkomne. Ja. Nå, de her overværer forestillingen i aften. Som altid, når de medvirker godt, frøken Corinna. De var guddommelige. Nu må de ikke smige, kære Parsberg. Det kan de ikke tillade dem længere. Hvorfor ikke? De skal jo giftes. Hvor vil de det fra? Det er ud over hele byen. Så forlader de os altså. Ja, desværre. Ja, men først efter en mægtig gilde, som vi giver for ham i aften, når vi kommer hjem til kasernen. Det er jeg, piger! Om 5 minutter! Om 5 minutter! Kom nu, ja! Kom ind. God aften, Corinna. Mine herrer, skal de ikke ned og applaudere? Klar til afløsning! Venstre op! March! Corinna, jeg håber ikke, du afslår en perlende hyldest fra en angrende bejler. Der står glas i skabet. Ja. Og så har du tilgivet mig, ikke? Nej. Nej? Og det gør jeg heller ikke, før du har givet Fløjdor en undskyldning. Lille Viol, jeg er en mand af få ord. Der behøves også kun et eneste undskyld. Ja, men for satan, når man finder en forbandet civilist liggende på sine hæslige knæ nede foran den Prøvede på tredje scene i anden akt, er det så snart gået op for dig? Anden akt, tredje scene. Ja, det forandrer selvfølgelig sagen. Nå, så giv ham den undskyldning. Godt, jeg giver ham en undskyldning. Hvor er han? Herr Fløjdor, han befinder sig sikkert nede blandt publikum. Blandt publikum, jeg vel. Og så tilgiver du mig, ikke? Ja, så tilgiver jeg dig. Ja, det gør du. Bum!